Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu en video her på kanalen. Hvis du ikke ved, hvem jeg er. Hej, mit navn er Katie, og jeg kan virkelig godt lide at spille online-spil. Velkommen til min kanal, hvis du er ny, og hvis du ikke er ny, hej tilbage. Jeg synes lidt, det var lang tid siden, at jeg sidst havde lavet en Star Stable video, så det tænkte jeg egentlig, jeg vil lave i dag. Fordi, why not? Så, ja, som I kan se, jeg bruger Star Stable Range. Gud. Brev igen. Jeg er sådan med en klub, hvor der er lidt bestemte regler for, hvad man må og hvad man ikke må gøre. Ja, så jeg skal lige tjekke. Hej, klub Sonders. Den trøje er ressourcestævne i klubben Rødhav. Jeg håber, at jeg er alt stævne. Jeg vil gerne stævne. Skal jeg se, hvor dårlig jeg er til stave, som jeg har dansk rigtig meget i skolen. Okay, til det kommer. Sådan der. Okay, det var bare lige ham, der gider vi absolut ikke at snakke med, fordi han skal sidde og bestemme. Og ja, jeg har set nogle andre YouTubere prøve at udtale hans navn, andre Star Stable YouTubere, og det tænker jeg, det er virkelig som trend, så hvorfor skal jeg ikke? Gander. Kan det ikke bare hedde Gustav? Hej, mit navn er Katarina, og du hedder Gustav for nu af. Okay, Gustav er her, og han er virkelig sådan. Hvis du ikke spiller Star Stable, eller ikke har opdaget det siden sidste onsdag, der er der kommet de nye Mustang-heste. De står her, og jeg er i gang med at spare op til dem, fordi jeg har allerede et navn i hovedet. Det skal helt klart være den her, jeg køber, og så, jeg ved godt, jeg ikke har råd, men jeg er i gang med at spare op, så skulle den hedde, nej. Nu håber jeg ikke, man ikke kan hedde det Moon. Og så håber jeg lidt nok for det andet Moon. Moonstone. Det kan jeg godt den hedde, men jeg har ikke råd. Missing Rockminders. Så vi skal ikke bruge nogen startkands i dag. Men jeg tænker, at vi lige skal. Nu skal jeg selvfølgelig lige kigge på kortet. Yep. Smask. Vi skal til Dundle. Til Dundle! Ja, jeg er meget useriøs. Og det har jeg ikke sådan rigtig været, fordi i starten, og jeg har bare ikke været så aktiv, fordi sommerferien er slut, jeg skal tilbage i skole, og jeg er jo også en helt almindelig person, der også går i skole stadig, så det skal jeg også fokusere rigtig meget på. Så det er nok derfor, jeg ikke har været så aktiv, men ja. Jeg filmer som regel om aftenen og redigerer om aftenen. Og jeg er ikke særlig god til at redigere, så redigere det mener jeg lige med at tjekke tjek hvordan det går med, om der er noget jeg skal ændre i videoen. Så ja, det var bare det. Så ja, det var også derfor jeg ikke havde været så aktiv, fordi jeg ikke har haft så mange aftener. I morgen kan I heller ikke regne med en rigtig aktiv, eller jeg kan ikke være aktiv i morgen, fordi der skal et spejder der. Ja. Og den der Adopt Me giveaway, jeg har ikke fundet nogen kommentarer med deres Roblox username, og det er virkelig til. Hvis du ikke har Roblox, så skal jeg nok finde et spil eller sådan noget, hvor jeg kan lave en giveaway. Men lige nu er det i Roblox, hvor man i Adopt Me, hvor man kan vinde et pet, eller en ting eller sådan noget, jeg kan ikke altid huske, hvad det er. Og hvis du stadig gerne vil nå at kunne vinde det, så skal du selvfølgelig bare gå ned i kommentar på den shorties, der hedder hej til min nye ven, skriv dit username,
Og så kan du være, at du bliver trækket. Jeg tænker, at hvis der kun er sådan 2 eller 3, så er det let nok. Ellers skriver jeg ned i sådan en stopur-app. Nej, ikke stopur. Lykkehjul-app skriver jeg navnene ned, og så tager den en tilfældig person. Ja. Kølen. Hvad er det, der får et navn? Køleren. Kølen? På byen. Jeg tænker, det er Rainier. Hun er rigtig god til at snakke, by the way. Ej, undskyld, jeg er så upassende. Jeg må godt være lidt mærkelig her. Hvorfor bremser du? Midnight. Du har fået mad, du har fået vand. Hvorfor bremser du? Heste nogle gange. Nu havde jeg engang en pony. Hun var stille og rolig, men så red jeg på min mors hest på et tidspunkt. Så var hun bare sådan død. Så det. Og jeg kan nok fornemme, at i dag bliver en ekstra lang video, hvor jeg bare sidder og ævler. Konstant. Endelig. Brems 2 grader, før du styrter ind i noget hegn. Altså, ponyer. Rainier vanker. Vil du vinde en reduktor om planen eller andet? Hvad? Er det vedløb, så er jeg fresh. Nej. Styk. Hvad? Jeg vil gerne... Hvad er det, jeg bliver berømt? Det er dig, Katarina. Jeg er berømt. Nej. Redderkilden. De har ikke engang oversat opgaven til dansk. Så er det bare sådan. Det er sin translation. Ved du hvad, Rainier? Det lyder sjovt og sådan noget. Ej, jeg er støb. Du skulle lige så sige, nej, det gider jeg ikke, for jeg ved det. Jo, jeg ved godt. Au. Nå. Redderkilden betænkster opfyldt. Skulle jeg redde det her æbletræ, fordi så er det virkelig dumt. Nu flyttede den sig. Hej, Rainier. Vanker. Der var min. Og husk, 10 abonnenter lige med en ekstra lang video med en giveaway på et forholdsvis simpelt Adopt.me, hvor at jeg kan desværre ikke lave en livestream, selvom jeg virkelig har lyst. Der er nogle ting, der ikke lige helt fungerer. Så, men hvis jeg kunne, så vil jeg virkelig elske det. Og nu skal jeg gå catwalk. Nej, jeg skal gå catwalk. Hej, og mit navn er Katarina, og jeg er bare super sej. Jeg har en... Og mit outfit i dag består af en flot trøje. Mit hår er sat op af Rainier Vanker. Hun står derovre med det gule opråbstegn over sig. Og den her skatkåber, jeg har ting, og min ørering er også bare super sej med en stjerne på, og min strømpebukser er bare så sej, og nu bakker jeg ud over sengen. Hun skubbede i sådan selv. Sådan er jeg i virkeligheden, forhåbentlig. Nogen vil synes det, nogen vil synes ikke. Ja, det er mig lidt andet så. Hvad er hunden der? Det der ligger der og flyger. Der ligger en nøgle på jorden. En måned. For hunden. Top nøgle modtaget. Jeg tænker, det er ham der. Fordi 1, han ligner en der er klodset, og 2, han er virkelig ikke særlig køn. Jeg ved godt, 2023, man kan ikke gøre sådan noget, men tegnsfilmsfigur, spillefigur, går jeg op i sådan noget. Hold op, han var ikke særlig køn.
Rainier, I'm so sorry to say it. Du kan godt vente. Okay? Ja, godt. Super shine, super shine. Nu skal jeg bare have is. Super shine, super. Ej. Så ingen heste. Hvad er det for et grønt skilt? Okay, tror jeg, man kan blive kørt ned. Kør mig ned! Kør mig ned! Kør mig ned! Jeg ved godt, aldrig gør sådan noget her i virkeligheden, by the way. Den kørte mig ned. Det er det sjoveste moment. Det går langsomt, I know. Ej, de fløj! Jeg tror lige, at lave sådan en snigeren der. Løb. Hej. Hej, governor. Jeg vil have en tridobbelt. Du hedder Leonardo. Nå. Og jeg vil bare gerne slutte alt det her vand. Og så skal jeg bare lige sidde på barn og synge. Kan jeg synge Despacito? Let's try that. Nej, jeg kan ikke synge det. Despacito. Nu, da-di-dum. Dig der. Aaron Singberblade. Jeg kunne lure i din ting. 2, du har en virkelig grim bluse på. Ligner næsten Brøndbys fodboldtrøje, og det er jeg ikke stor fan af. 1 og 4. Jeg går ikke op i fodbold, men stadig. Jeg kan ikke lide Brøndby. Sorry, hvis du godt kan lide Brøndby, men det er bare... Jeg skriver toiletter af badeværelser er bare ikke den godeste stil. Og så tænker jeg også lige, at her i slutningen af videoen skal vi lige bruge nogle monitors. Åbning soon. Får man så et hus? For hvis man får et hus, så er jeg ultra glad. Jeg er virkelig brug for et hus nu. Det er så irriterende, at man ikke har et hus eller sådan et privat sted. Og hvor en hest har en stald og sådan noget. Ej, den flot Nordøl. Ej, hvor den freaking fed. Men den er også virkelig dyr. Jeg køber den. Don't do this at home. Ja. Så jeg tænker jeg lige, vi går et seriøst sted hen. Så, ja. Tak for... Hej. Okay, tak for en rigtig... Tak for at I så med, og vi ses i næste video. Husk, den så i giveawayen, hvis du gerne vil have en ting i Adopt.me, hvis du spiller Adopt.me. Så ja, og så ellers. Bye bye. Tak for inspiration til outro og en samse. Gud, farvel. Det er virkelig dårligt kvalg. Kan jeg sige nu.